Refugia. No. Jeg er netop blevet housed. Tror du, det er koreanere? Ma Samsung, det lyder lidt. Siden de siger Samsung så meget? Ja, de siger meget Samsung. Så vi kan se dit spil. Jeg håber, jeg spiller. Jesus. Åh, oh, fuck. Ja, nu giver det meget mere mening. Det har ikke kun set mit spil. Nej. Ah, skide godt. Yes. Det sker ofte, Daniel. Jamen, jeg har jo kun én okay. skærm, så når skærmen den er fyldt med spil, så er det svært at følge med noget andet. Ja. Det kan ske. Jeg kunne også have gjort Nå, vi kan ikke vi kan ikke gå op i en højere alder end det her. Nej. Det er max alder. Bergman 99 beklager, du er nok smuttet endnu. Det vil jeg gøre, hvis jeg var der. Jeg skal